Din facility management afdeling er en vigtig del af din organisation, og dine ydelser og services kan tit blive kompliceret. Det forstår vi hos Topdesk. Vi hjælper dig med at forbedre dine services ved hjælp af vores brugervenlige software, vores store team af konsulenter og utallige erfaringer. Du ønsker at hjælpe dine kollegaer så hurtigt som muligt og adressere problemet så hurtigt som muligt. Med Topdesk kan du registrere alle opgaver med få klik, og den ansvarlige for udførelsen af opgaven får automatisk besked. Dine kollegaer behøver ikke at ringe og følge op. De kan i stedet koncentrere sig om deres egne kerneopgaver. En ny kollega tiltræder. Topdesk hjælper dig med at håndtere processen, så alt står klar første dag. De nye kollegaer har derfor allerede nøgler, skrivebord, PC osv. For Topdesk hjælper dig med at styre alle dine opgaver og sikrer dig dermed, at ingen opgaver glemmes og alt er klar til tiden. Effektiv styring af dine bygninger er afgørende for alle organisationer. Topdesk giver dig indsigt i alle opgaver vedrørende dine bygninger, og du ved derfor altid, hvornår der skal foretages vedligeholdelse, og dine opgaver bliver håndteret på rette tid og sted. Du bevarer det fulde overblik, og dermed sikrer du dine bygninger altid er up to date. Oplev selv, hvordan Topdesk kan hjælpe med at forbedre din service. Med det mest fleksible og brugervenlige system på markedet, kan du styre alle dine opgaver, alle reservationer, få et komplet overblik over dine ressourcer og få indsigt i dine aftaler og trække al den ønskede statistik. Topdesk hjælper dig med at forbedre service. Topdesk. Simply working together.